Ja. Og jeg synes, det var en svensk måde, at de kørte på. Nej, det var i Aalborg. Ja, jeg tror, du har... Jeg tror altså heller ikke, du ville komme der igen. Nej, og jeg har ikke lyst til at ringe til dem igen. Nej. Det var fordi, de valgte at lave for os. Så lavede de faktisk for os. Det var sådan noget der også. Nå, ja, der kan du... Det var Victor, der valgte det. Ja. Og så lige pludselig, så var det hende, Ja. der havde det. Ja. Eller nogle andre, eller sådan et eller andet. Det var jo Victor, der havde vundet det. Ja. Nej. Men det ved jeg ikke, hvorfor. Ja. Men jeg vil bare fortælle dig. Jeg har ikke haft lyst til at... Nej. Men det vil jeg også sige, det tror jeg heller ikke, du får. Ja, nej, det skal du lade være med. Men du skal bare lige vise mig det der sted, hvor jeg kan... Men når hun nu har skrevet, ja. hvor hun så